Grøn Forum, Økolart og Tour de France Vejle 2022 inviterer borgerne til coronavenlig affaldsindsamling fra Danmarks Naturfredningsforening. Arrangementet er så småt startet med lidt energi til turen, der består af morgenmad og kaffe ved Tour de France-bussen, der holder på Kirketorvet i Vejle. Dagens arrangement, det er jo i navn af affaldsindsamling, som foregår faktisk i hele Danmark i dag. Og det er sådan, at Vejle Kommune er faktisk med for 15 år i træk. Og det er jo en utrolig stor opbakning, vi ser på dagen her. Selv i coronatiden og med restriktioner, så har vi over 800 mennesker, der har tilmeldt sig arrangementen. Og de foregår både lørdag og søndag, så nogen har allerede samlet ind i går, så vi glæder os til at sige, hvad de har fundet. Og i dag det er så primært for dem, som ikke er organiseret i en foreningsregi, som kommer her og får lidt af fællesskabet, som man kan sige der. Og så går de lige så stille rundt i Vejle by og i naturen, omkringliggende naturen, og samler ind. Og jeg kan se, at jeg startede dagen op med lidt morgenmad. Ja. Det er jo fordi, dagen er blevet et fællesskab. Det er det der med, at man ikke går alene og samler efter nogen, at man er fælles om det, og man er fælles i hele Vejle Kommune med alle de foreninger, der samler, alle de mennesker, der gør indsats, men er også fælles med hele Danmark, der i dag er ude og samler affald, så det er fantastisk. Og i dag indvier I også Tour de France-bussen. Ja, det gjorde vi, og det tror jeg, Jakob vil se noget mere om. Hvorfor vi gjorde det, Jakob? Jamen, i Tour de France-regi, kan man sige, i Vejle Kommune, det bruger vi jo meget til at bruge som løftestang i forhold til de arrangementer, de events, der findes i forvejen. Og en fantastisk dag som det her, det vil vi jo gerne støtte op omkring, og så kan vi få indviet bussen i forhold til det, og har taget cykelholdet med til at samle affald ind, og så skal vi se, om vi kan slå de grunde i forhold til vores interne konkurrence om, hvem der samler mest affald ind. Så det er en god sag, vi støtter selvfølgelig. Og der kom en del mennesker her fra starten af. Hvor mange er det, der starter ud herfra? Jamen, jeg har tilmeldt 50, fordi vi må ikke være flere. Så selvom vi mødes herude, så er der stadigvæk restriktioner. Så vi prøver, og jeg vil gætte på, at vi nærmer os 50. Men også selvfølgelig fra kommunen og dem, der er til stede. Så. Hvad er det for nogle mennesker, der kommer og hjælper til i dag? Jamen, det er både børn og unge og unge familier og ældre pensionister. Det er alt muligt forskellige, men nogle af dem er faktisk trofaste. De har gjort det overvis, så jeg kender mange, der er ude og samler. Både i dag, også i foreningerne og også i går. Ja. Så vi er en lille stor familie her i Grøn Forum. Og I har også noget udstyr, I får med, lidt ting og poser? Ja, ja. Altså vi har jo selvfølgelig DN støtter os altid, altså Danmarks Naturfredningsforening støtter os med sække, men tænke har vi også lånt fra materiellegården, og så har vi jo selv nogle tasker i Ecolaria, som man må faktisk låne over rundt, hvis man har lyst til at samle ind. Så dem giver vi også som støtter til at hjælpe på dagen. Mm-hmm. Hvor går turen hen her om lidt? Det skal du ikke spørge, for mange forventer, at jeg skal give dig mine ruter, og jeg har selvfølgelig overblik over de ruter, der er, men som regel, så de mennesker, der kommer her, de kender, hvor de vil hen, fordi de har jo gået rundt og har set, hvor det er beskidt, så som regel, så ved det godt, hvor de vil gå hen, så det bliver, tror jeg, så spredt. Hvor går du, Jacob, hen? Jeg vil ikke fortælle. Nej, fordi vi tager jo cyklen rundt. Vi er jo selvfølgelig cykelholdet med Tour de France, så vi skal jo cykle rundt. Så vi håber, vi kan komme lidt længere omkring og slå de her grønne forum og økolaget i vores interne konkurrence med at samle mest affald. Men du var der også i går ude med en cykler. Ja. Hvem var du ude sammen med, og hvor har I samlet hen? I går var det, hvor jeg bor, hjemme i Aarhus, hvor vi også samlede ind. Så nu bliver det sådan en helt affaldsindsamlingsweekend, så det er jo bare dejligt, at man kan støtte et godt formål i dejligt vejr. Sådan. Hvor meget tror I, I får samlet i dag? Altså, vi ligger som regel på 4 tons næsten hver år, så ikke fordi jeg håber, at vi skal samle igen lige så meget. Jeg håber, at der ikke er så meget derude, men det tror jeg, at vi nærmer os igen. Vi skal indrapportere til DN, så vi er spændt på mit par der, så har vi tællet fra ressourcer ressourcer og genbrug hedder det nu, som vejer affaldet og indrapporterer. Ja.
Og jeg har lidt underholdning for børn i dag med noget børnebanko. Ja, det er Ecolaria, der står for. De har lavet sådan en børnebanko, som man går ud og skal finde de billeder, de har. Hvad er det, man finder affald i naturen? Og så skal man jo sende det ind til Ecolaria, så vinder man en præmie fra butikken. Værdien er 500 kroner. Og for de voksne, var der noget med, at man kan vinde en kurv? Ja, det kunne man godt. Det er jo først det kurv, man kan vinde, hvis man gætter, hvem af os to hold, der samler mest affald i naturen. Eller man sender et billede ind til mig med den mærkeligste affald, man har nu fundet. Og du drømmer ikke om, hvad der ligger derude. Så jeg tror, vi får mange mærkelige billeder og svært at vælge igennem, desværre. Rigtig god tur. Tak. Tusind tak. Ej! Hvad nu er? Det er svært at komme op på det her. Dermed fik vi sendt de gående afsted med en affaldspose i hånden og en såkaldt tænger til at samle affald op med. Og dem på cykeltur også afsted. De skal nemlig også ud og finde affald her i Vejle by, så det hele kan blive meget pænere og kønnere at se på.